Huset og Mademoiselle Mon Ami slutter første fase med 4 fejl. Tiden hedder 41,77. Til næste år, der afholdes der jo EM i Herning. Det er ECHO, FI European Championships, der afvikles, og det er EM i springning, dressur og paradressur. Er man interesseret i at købe billetter til denne fantastiske begivenhed, så sælges der billetter i foyeren mellem så sælges billetterne herude i foyeren mellem kl. 11 og kl. 13. Jeg tror, vi holder os.